Juridisk personens hæftelse. Opgave 1. Bøllebanken AS har besøg af Finanstilsynet. I den anledning er man i gang med at gennemgå sin kreditføring. Man stod på følgende gældspost. Musica ved Per Olsen. Gælden udgør 500.000 kroner. Musica og Per Olsen ejer til sammen netto 200.000 kroner. Per er gift med en rig kone, Greta Olsen. Han har en formue på 4 millioner. Partnerne har en almindelig fælleseje. Redegør for virksomhedsejernes hæftelse og selskabsskat. Musica ved Per Olsen er en enkeltmandsvirksomhed. Her der hæfter han som en fysisk person, altså hæfter han både personligt med virksomhedens formue og hans private formue. Både virksomhedens kreditorer og de private kreditorer kan hente deres tilgodehavende i virksomhedens formue eller privat formue, som det passer dem. Ja, og så længe ægteskabet består, og der er fælles eje, så gælder reglerne om særhæftelse. Og her er hovedreglen, at hver ægtefælle hæfter for sin egen gæld med sin egen bodel. Og det betyder, at den ene ægtefælles kreditor ikke kan gøre udlæg i den anden ægtefælles aktiver, når gælden kun er stiftet af den ene, og det er ægtefællen selv, der overfor sine kreditorer og fogeden må bevise, at et aktiv tilhører den anden ægtefælle, og ikke debitorægtefællen. Det vil sige, at her kan der kun gøres udlæg i selve Per Olsens gæld og private formue. Og dog findes der til reglen om særhæftelse nogle undtagelser, som omhandler husholdningsgæld og gæld vedrørende ting til børnene, gæld vedrørende hustruens særlige behov og skattegæld, men disse undtagelser finder dog ikke anvendelse i Musica ved Per Olsens situation. Og det er det, vi har